Hej, det gør jeg. Hej og velkommen. I dag så sidder vi inde på Prison Game. Jeg har 2 gæster med. Det er Vimo og Christoffer. Vi skal nakke nogle vagter. Vi skal spille lidt mere Prison. Og det er inde på en ny server, der hedder Prison Game. Og jeg er Christoffer og en ny gæst med, der hedder PvP Attacker Go. Så... Og hvad er det, vi skal i det, drenge? Vi skal nakke en vagt. Der er ikke mange vagter. Nej, der. Kom, vi tager noget nu. Ja, vi tager bare en vagt nu. Attack. Hey, bro. Jeg sætter ikke videre spørgsmål. Er det så? Command post. Piggy. Jo, Han er byser vist. Ej. Han er byser skam. Er det her? Læg hjem. Og det er en pickle. Ej, surt, der var en, der lige havde sat QC. Åh, fuck. Slå mig. Fik du, jeg var spiller? Okay. Nakke ham. Men Vil han være med? nej, han er ikke Er det okay? Efter ham. Get ham. Ja, så Iron skal med os til at nakke vagter. Hvad er det her? Kom. Abuse. Jeg har det alligevel på rekord. Er klar, dreng? Nu! Han er blevet der. Wow, ej det... En B-vagt. Jeg må en B-vagt. Au. Han slår hårdt. Han er hårdt, ham her. Nå, det er mig, der er kommet til. Okay, han slår hårdt. Det er ikke på mig. Okay, jeg har 2 hjerter tilbage. Nice. Vil du være med til Ja, sorry. Jeg kan ikke skrive forkert. Jeg synes egentlig, det her det er sjovt. Hvor mange minutter... Der har han hjelm på ham med flæk. Det er Kaspers hjelm. Nej, det er en hjelm, jeg gav ham. Det er en af mine venner. En af mine admins. Au. La. Her, det er jo. Hvor er han? Han står med min vagtbil. Han slår den medmennesker. Lad vi fik ham. Okay. Jeg bliver nakket. Jeg har fint. Okay, ring lige ham derop. Det er Iron. Okay. Jeg ringer Iron. No! Men jeg gør sådan.
Flæk ham! Hvorfor er det, jeg ikke kan ringe ham op? Nej, jeg mistede mit sværd. Flæk ham, der været med nogle... Hej Kasper. Hvad så? Vi er i gang med at optage, dude. Hjælp mig, jeg har 2 vagter efter mig. Ah! Oh my god! Ham der er admin tog mit sværd. Inden af dem. Jeg har bare taget sådan en standard sværd. Hey Kasper. Vi optager lige nu. Vil du prøve at komme ind og se vores studie? Det er mega fedt. Jeg har lavet Bob. Prøv at se hvor fint det er. Er det ikke fint? Så kan vi alle sammen sidde her. Ja, du kan så ikke sidde der med det. Vel, kan sidde. Men Kasper, kan du fjerne ham her NPC'en og stoppe for vores tabel kom? sådan. Men vi kan måske få en til bare med. Se Kasper, du skal sidde ved siden af mig, Kasper. Ham der kan vi ikke fjerne. Det kan jeg heller den ikke. Nej, Kasper skal være en af dem, der sidder i midten. Ja, flæk ham! Værsgo! Mere! Hvor er de? Du har lagt dem! Der kommer en B-vagt, der angreb mig! Væk ind! Jeg står bare 2, jeg ved ikke hvem jeg står over. Nej. Jeg står også på ude i luften, jeg ved ikke hvor jeg skal slå henne. Hvad gælder det at sige? Okay. Au! B-vagten sidder mig! An! Hej, så kan det. Væk hende! Jeg rammer det forkert, jeg tror jeg kommer til at ramme dig, Kasper. Der er en dør henne, det skal også. Jeg vil være med. Må jeg være med? Jeg redder mig. Sådan, drenge. Så har jeg lavet det. Så har jeg lavet... Abuse. Han slår en der ikke har gjort noget. Eller måske har han gjort noget, jeg ved det ikke. Væk ham. Som en pickaxe. Det er det dummeste, man kan gøre med en vagtmand. Som en pickaxe. Kasper, kom. Jeg har fundet en side til dig. Hvem ansætter som vagt? Nej. Ham der. Kasper, kom. Kasper, prøv at kigge. Jeg har været inde og hjælpe dig. Kasper, kom. Kasper, kom. Jeg har lavet en video. Nej, jeg har lavet en plads til dig. Hvor jeg har skrevet Kasper. Se, du skal sidde lige der. Ved siden af mig. Er det ikke flot? Ja. Og se, så optager Bob lige op i fjeset på dig. Optager lige op i fjeset på dig. Det er simpelthen for skræmt. Jamen, vent lige. Vent, Kasper, kom lige, stå lige her i hjørnet. Sid lige derovre i hjørnet. Jeg kan godt lide kraven af 100. Okay, er du klar? Jeg har med. Der er B-vagten. Jeg kan komme ud. Jeg kan gå ud til. Sådan, Kasper. Ja, uforskammet dig. Og jeg optager det nu Rip. Kasper, optager du også? Ja, jeg optager det. Jeg laver bare nogle highlights. Så klipper lyden. Jeg kan lige bare... Kæft, der er mange ting. Ham der, man ikke få dem. Er klar? Boom! Smash it! Jeg tager filmen. Nej, den der, ham der. Der er en med 4 forsøg, jeg har. Hvordan fanden har jeg fået det? Ham der, nej, du må ikke tage det. Ej, de 2 herovre, jeg dør. De 2 over shoppen. Okay, kom. Kammerat, Iron! Nej, ikke med min selv! Hvis jeg rører den, så dræber jeg jer! Kæft, det er flammen, det der. Åh,